Grib med højre hånd om spolen med fingerspidserne i strømsretning. Nordpolen dannes ved tommelfingersiden, og sydpolen dannes ved lillefingersiden. Fysiker Hans Christian Ørsted, som i 1820 fandt ud af, at man ved hjælp af elektrisk strøm kan lave elektromagneter. Magnetisme, der bliver frembragt på denne måde, kaldes elektromagnetisme. Ørsted beviste, at omkring hver ledning med strøm opstår der magnetfelt. Det viser, at en strømførende spole virker som en stangmagnet, selvom den ikke føles som en jernkerne. Han opdagede det, fordi han mente, der var en forbindelse mellem magnetisme og elektricitet. Han spændte en ledning rundt om en kompasnål, og da han tændte for strømmen, reagerede nålen, og da han slukkede, reagerede den ikke længere. Sådan fandt Ørsted ud af, at nogle ledninger er en slags magneter, som kan tændes og slukkes. Du kan afmagnetisere ved at føre det magnetiske objekt gennem en spole og tænde for vekselstrøm. Man kan også tage det magnetiske objekt og slå det ned i noget hårdt materiale. Eller et varme. Elektromagnetstyrke. Antal vendinger på spolen. Strømmens størrelse gennem spolen. Afstanden mellem elektromagneten til magneten. Styrken på jernkernen og styrken på magneten. Den britiske fysiker og kemiker Michael Faraday gjorde en banebrydende opdagelse inden for elektromagnetisme. I 1821 byggede Faraday 2 apparater, der kunne frembringe det, som han selv kaldte elektromagnetisk rotation. Det er en vedvarende cirkulær bevægelse forårsaget af den cirkulære magnetiske kraft omkring en ledning. Ligeledes byggede han en elektrisk generator, som anvendte en magnet til at frembringe strøm. Disse eksperimenter og opfindelser danner grundlaget for moderne elektromagnetisk teknik. I hverdagen bruger vi elektromagnetisme til f.eks. lamper, dankort, ledninger osv. Man kan gøre en jernstang magnetisk på 2 måder. Ved at stryge den med en stangmagnet. Eller ved at vikle en ledning omkring den og sende jævn strøm igennem.